Jeg ved det. Du kan ikke fryse mig, Louise! Hej, jeg hedder Mika, og ved siden af mig, der sidder... Louise. Jeg spiller Silje i den nye sæson Over Grænsen, hvor jeg elsker at jamme og synge. Det er lige præcis det, vi skal dyste mod hinanden i i dag. Ja. Vi får et ord, og så gælder det simpelthen om at synge det ord i en sang. Og ordene har selvfølgelig noget med Over Grænsen-serien at gøre. Er du klar, Louise? Ja, så klar. Sådan, let's go. Nej, jeg ved det slet ikke. Det starter jo virkelig godt. Jeg prøver at tænke på et eller andet. Kys mig godnat. Jeg ved det. Hvis jeg bliver skræmt af vinden, så kysser jeg dig lidt på kinden. Og hvis du bliver skræmt af vinden, så kysser jeg dig... Ej, hvor er det snyd. Okay, jeg vil simpelthen vide nogle flere sange, hvor der er kys i. Så hvis I kender nogle sange derude, så skriv lige i kommentaren, okay? Ja. Nå, så står den 1-0 til dig. Ja. Tillykke. Tak. Jeg snupper den næste, det kan jeg godt sige. Okay. Nat. Nat. Jeg hader mig. Midt om natten. Dun, dun, dun. Ej, det er løgn. Midt om natten. Yes. Det står simpelthen 2-0 nu til Louise. Vi er klar til næste ord. Strand. Ej, nu stopper det. Du er en sommersang. Baby, jeg vil med dig sydpå, for jeg savner din varme bølger på stranden. Baby, jeg vil med dig sydpå. Ej, var jeg god. Ja. Den fik du. Så du kan sådan nogle Rasmus Seebach-sange, jeg kan lidt af bro. Ja, godt. Er vi klar til næste? Det håber jeg. Er klar til, at jeg får et point mere? Nej, det gør jeg. Okay, klar. Håber jeg. Du er for lækker. Nej! Lækker. Du er for lækker. Jeg havde det lige. Jeg havde den... Nick & Jay. Nick & Jay, ja. Det vidste jeg godt. Jeg havde den lige på spidsen af tungen. Jeg sagde, at jeg fik den næste. Ja. Det skal nok blive godt. Det bliver bedre. Kom så. Kom så. Hjerte. To liv, et kærligt hjem. Find din vej. Ha' hjerte med. For skæbne fyr dig hen. Tarzan. Den er god. Den fik jeg 5 point, ikke også? Er vi enige? Næsten 2, fordi den var så god. Lad os gå videre til næste ord. Kald det kærlighed. Kald det lige. Hvad du vil. Der gik jo 1 sekund. Jeg nåede ikke engang at læse ord, så det... Jeg var der bare. Kald det kærlighed. Nå. Videre. Vild. Jeg er vild med dig. Du er vild med mig. Vil. Var der ikke sådan en vilde dyr sang eller sådan noget på den måske? Jeg har den lige om lidt. Shhh! Jeg har den lige om lidt. Kender I det, når man er vild med en pige? Man får hjernet det rundt, uden at vide, hvad man skal sige. Hun får mig til at sige hu! Break, får mig til at gå up and down. Shake. Slow. I backflip. Yeah. Nikolaj, MGP. MGP-fan. Woo! Okay, nu skal jeg virkelig tage koncentrere mig. Ja, nu skal du koncentrere dig. Is. Ro på. Ice, kom ind med fedt sko. Nej, du vil ikke bruge ice. Det skal være is. Der må være noget med, jeg er is eller sådan noget. Jeg er is. Der er en sang, der vil sige, der er noget med, jeg er is. Du kan ikke fryse mig, for jeg er is. Du kan ikke ramme mig. Ej, det var altså mig, der lige kom med den først. Jeg lagde ud med det rigtige, og så kom det bare sådan... Og så overhalede jeg dig. Ja, okay, lidt. Men alligevel. Okay, jeg lader den gå. Men så har jeg vel vundet nu. Godt gået. Tak. Lad os give en klap til dig. Tak. Rigtig godt gået. Husk at se den nye sæson af Over Grænsen. For i denne sæson er der masser af kærlighed, drama og god musik. Lækker musik. Så skynd jer at klikke herover. Klik. Kom. Klik så. Kom så. Ja. Klik. Ja, det er godt.